Hvor har jeg savnet min sande kærlighed, Bloxy Cola. Det lyder næsten som reklame. Oh my god! Han slog en kæmpe prut og fløj op igennem taget. Bloxy Cola, guderne har kaldt på mig. Hej alle sammen, velkommen til den her video. Michelle, vi kan ikke falde i søvn, for vi spiller et spil på Roblox, der hedder Insomnia. Det er noget med, at vi kan ikke falde i søvn, og det gælder om, at vi skal overleve 5 dage uden søvn. Og tingene bliver mere og mere mærkelige for hver dag, der går. Så jeg er bare spændt på at komme i gang med at spille det. Jeg synes, det lyder spændende i hvert fald. Ja, det lyder virkelig spændende. Ja, men lad os komme i gang. Vælge hold her, så tager vi det på 2, ja? Jo, vi tager det med 2 herover. Ja, vi hopper ind her. Jeg synes allerede, musikken er lidt underlig. Det ligner et Lego-hus. Ja, det gør det faktisk. Dag nummer 1. Dag nummer 1. Vi skal snakke med mor. Der var Michelle. Firkantet, som hun er. Ja. Jeg er meget firkantet. Der står, vi skal snakke med mor. Kan jeg vide, hvor mor har gemt sig? Der. Det må være vores mor hernede. Hej, mor. Vi snakker med mor. Jeg er bekymret for din far. Han bliver ved med at snakke om Bloxy Cola-drikken. Snak med din far og se, hvad der er galt med ham. Der er noget galt med... Der er noget galt med ham. Kom, vi går ind og snakker med far. Hej, far. Hvad er der galt med dig? Ej, der står meget vej. Ej. Ja, du står lige foran mig. Ej, undskyld. Du kan ikke flytte mig. Vi må have en snak. Det er meget alvorligt, siger vores far. Jeg har brug for, at du finder noget mere cola, Bloxy Cola, til mig. Det er min sidste cola-dåse, og jeg tror ikke, at jeg kan holde mere. Du skal over og købe Bloxy Cola herover. Okay, Michelle, vi... Så vi skal simpelthen over. Vi skal over og handle for far. Altså, ja. Kan du ikke selv gøre det, far? Ja, helt ærligt. Det er jo lige over på den anden side af vejen. Jeg er bare lige på den anden side af vejen. Altså, oha, jeg håber ikke, der kommer nogen hyggelemonster. Og de reklamerer også med det. Ja, altså, det er jo ikke, fordi du ikke kan se... Du ved jo også, du fortalte os, hvor det var henne, ikke? Jamen, bare godt. Ja, skal vi bare snakke med manden her? Vi snakker med manden. Åh, han ser også træt ud, hva'? Bloxy Colaen er lige bag mig. Nå, heromme, Michelle. Åh, ja, de er jo lige heromme. Ja. Nå, vi kan komme ind her. Yes, vi tager Bloxy Cola. Tak, tak, tak. Skal vi betale også, eller hvad? Nej, så jeg har en i hånden. Ja, ja, ja. Ja, det er vi godt klar over. Det er den ikke mere, mester, for vi har taget den. Han sagde den. Den er lige bag jer. Ja. Nå, kom. Så må vi tilbage. Har jeg den i hånden nu, eller hvad? Ja, må jeg lige se? Jeg kan ikke se det. Ja, jo, nu har jeg. Nu har jeg. Åh, mor kigger på os. Hun må nok ikke have, at vi køber flere til faren. Nej, jeg tror heller ikke. Hun kan ikke lide, at han drikker for meget cola, vel? Hvor har jeg savnet min sande kærlighed, Bloxy Cola. Det lyder næsten som reklame. Oh my god! Han slog en kæmpe prut og fløj op igennem taget. Bloxy Cola, guderne har kaldt på mig, siger han. Nå ja, jeg må heller ikke glemme mit visit hos bedste. Hun har brug for hjælp til at få leveret en pakke. Okay. Så må vi over til bedste. Kom, Michelle. Bedste bor åbenbart herovre. Vi må se, om vores far er landet herovre i haven hos bedste. Det kan jo godt være. Ja. Han læser op i træet, måske. Vi ved det ikke. Bedste ser... hvad er det, hun ser? Jeg kan ikke huske, hvad den hedder, den kat der. Og prøv at se bedste, hun er også meget træt. Tak for at komme over for at hjælpe. Ja, det var så lidt. Kan du aflevere denne pakke til naboen for mig? Jeg tror, deres pakke blev sendt til mit hus ved en fejl. Jeg ville have sendt den over i går, men der var ikke nogen derovre. Du skal være forsigtig. Naboen er en mærkelig en. Okay. Michelle, tør du banke på derovre? Går du derovre? Har vi? Jo, vi har pakken her. Yes, prøv at se, jeg har pakken fremme her. Værsgo, her nabo. Vi skal lige se, hvor er en anden. Og vi kan ikke se ham her. Nå, det er godt, Michelle. Han får 2 pakker nu. Værsgo, nabo. Værsgo, nabo. Hvorfor er du i mit hus? Du har min pakke. Tak, tænker jeg. Du kunne dog have banket på først. Siden du allerede er her, hvorfor ser du så ikke noget tv sammen med mig? Vil du ikke se tv med mig? Det var en sjov vittighed, kammerat. Du skal være forsigtig med at joke for meget. Nå, vi ser tv. Jeg vil spille Roblox. Okay, vi ser tv med naboen. Med en kat. Med en kat, ja. Godt så. Kan vi godt? Kan vi løbe? Jeg løber. Ej. Oh my god. Strømmen gik. Prøv at se. Naboen, han er ikke glad, Michelle. Prøv at se hans øjne. Ej. Strømmen gik.
at der er én ting, jeg er bange for, og det er mørke. Du bliver nødt til at gå bag huset for at nulstille generatoren for mig. Jeg beder dig. Skal vi bag huset? Ej, det er så spukkigt. Michelle, går du først? Du går først. Okay, jeg går først. Bag huset. Ja, det må jo... Ja, vi kan jo gå flere veje bag om huset, men nu vi tager den her vej. Generator. Hvor er det? Hvad så? Der er nu. Ej, der var du, Michelle. Det er generatoren. Vi nulstiller den. Hold op, det tager lang tid. Ja, det går lidt tid. Ja. Jeg håber ikke, at vi skal løbe lige om lidt. Det skal vi garanteret. Vi skal... Hvad var det for lyd? Ja, der er nogen. Jeg tror, der er nogen over i træerne. Vi skal snakke med naboen. Vi går den her vej, Michelle. Det... Jeg kommer med dig. Det virker som, det var den hurtigere vej. jeg sidder fast i et grantræ. Ja, det skal du helst lade være med. Ja, så tror du, vi skulle have banket den her gang? Ah, jeg tror, det går. Nu har vi jo tændt for generatoren, ikke? Nå. Tak fordi du gjorde det. Jeg skylder dig en stor tjeneste. Du må hellere gå hjem for at få lidt hvile. Vi ses. Okay, vi skal hjem og have noget hvile. Skal vi tage op i og have en soveværelse? Ja, vi kan tage en soveværelse. Jeg ser vanskelig til det. Ja. Ej, se, han har fine seng. Han har mange. Ja, ej, han har mange seng. Hvorfor må vi ikke bruge din seng? Det var jeg tror, ej, desværre. Ja. Han kan godt lide katte. Han er der han har en kattefetish. Helt sindssygt. Det var da helt vildt. Nå, vi må hellere bruge vores egen seng, Michelle. Ja, jeg tror ikke, vi får lov. Nej. Ej, nu er det blevet mærkt. Ej, vi skulle have taget en lommelygte med. Ja, det var herovre, vi boede, ikke? Jo, lige over for Bloxy Cola. Det er det samme indretning som hans. Det er fuldstændig. Så må vi op i vores seng. Og der er Bloxy på vores væg. Kan man gå på toilettet? Det ved jeg så. Nej, han faren står derinde. Hvor stod faren henne? I det rum, der var ved siden af Bloxy-billederne. Nå. Der så faren i vinduet. Nu har jeg altså lagt mig til at sove. Men jeg kan ikke falde i søvn, Michelle. Dag to. Vi skal snakke med mor. Ja, lad os kigge. Jeg er sikker på... Nej, nu er han væk. Han stod... Man kunne lige se ind der, men han stod der. Stod han der? Det var nok, fordi faren han lettede fra sofaen jo, og røg op i det rum måske. Ja, fordi jeg så ham i vinduet. Ja. Far, han er ikke vendt tilbage. Du må gå over og spørge ham med butikken derovre, om han har set far i nærheden. Det begynder at bekymre mig. Okay. Så vi går over og snakker med ham herovre med Bloxy Cola. Ej, Michelle, nu regner det. Ej, ja, det kan jeg godt se. Altså. Dårlig vejr. Dårlig vejr. Nå, hvad siger han? Hå? Leder du efter din far? Ja, jeg så ham for lidt siden. Tænkte, at han gik imod din bedste. Okay. Så vi skal over til bedste, altså. Til bedste, mor. Ja, der sker spooky, mærkelige ting her. Kom over til bedste. Bedste. Ej, bedste. Din far har ikke været her. Måske har naboen set ham. Naboen. Ja, vi skal hele vejen rundt. Og vi banker heller ikke den her gang. Nej, vi tager vinduet. Nej. Ja, vi hopper ind af vinduet. Hej, nabo. Hej, nabo. Han er blevet glad igen. Han er glad igen, ja. Han ligner ikke et spøgelse mere. Ja, din far var her. Jeg var nødt til at sparke ham ud. Jeg tror, han havde fået for meget Bloxy-cola at drikke. Han blev ved med at snakke om en masse sludder, og det begyndte at gøre mig skør. Jeg tror, han er omme bagved nu. Jeg bliver ved med at høre sådan en bankende lyd. Oh my god. Så han er en bankende lyd. Det lyder suspekt, ikke? Ja, det lyder virkelig som faren. Ja, det lyder som faren. Han kan godt lide at banke. Ja, han er også der. Ja, der. Det er ikke vores far. Nej. Nej. Hvad skete der? Han forsvandt. Det var meget mystisk. Hollow Grow. Nå. Ej, Michelle, hvad foregår der her? Nej, nu skal vi ikke løbe frem med. Vi skal snakke med manden. Vi skal snakke med den skaldede mand. Nej. Han forsvandt. Hvad skal vi her? Jeg står ikke, hvad vi skal. Evigheden venter, står der. De hvisker i stilhed. The Hollows Scream. Der er nogen, der skriger. Så du alle de der mennesker? Nej, jeg så dem ikke, fordi jeg gemmer bag træ. Nå, okay. Ekkoer. For længe siden glemt. Tiden. Hvad sker der, Michelle? Manden flyver. Ligesom vores far, faktisk. Ja. Han har også fået for meget Bloxy-cola. Tror du bare, vi lige faldt i søvn der? Det kan godt være, han lige nu sidder han der. Vi snakker med ham. Jeg har så ondt i hovedet. Hvad skete der? Og hvorfor er jeg udenfor nu? Det er alt sammen så sløret. Du skulle til at tage hjem og få noget hvile.
Jeg følger efter dig. Jeg er hos dig om et øjeblik. Godt. Jamen, så må vi jo gå hjem. Jeg synes meget hurtigt, det blev mørkt her, var Michelle? Ja, det gjorde det. Ja, det var vores hus. Jeg var lidt i tvivl. Ja, op i seng. Skal vi se, om far han står herinde i det hemmelige rum? Ja, jeg skal lige prøve at se igen. Ja, vi prøver lige at kigge. Nej, det gør han altså ikke. Det gjorde han sidst. Nej, han er der ikke mere. Hvad har vi herovre på hylden? Hey! Oh. Nej, jeg nåede ikke at tage det. Kunne du tage den da? Nej, ja. Jeg tror, jeg kunne tage den dukke der. Ej, jeg kan ikke falde i søvn. Vi prøver lige at tage den dukke her lige om lidt, ikke? Jo. Nå, dag 3. Snak med far. Ja, det er da meget godt. Vi aner ikke, hvor far er. Kan du se det, Michelle? Vi kan gøre et eller andet med det. Ej! Den er væltet. Nå! Jeg blev helt forskrækket. Var det dig, der væltede den? Ja, jeg trykkede på den. Nå, der er vist ikke andet, vi kan trykke på. Nå, lad os se at komme ned og se, om far han sidder i sofaen. Ej. Jeg vil gerne have noget køleskab. Ej, hvad laver han? Nå, var det vores far, det der? Han ligger og sover på sofaen. Åh, min Bloxy-cola er forsvundet. Alt sammen forsvundet. Gå over og hent mig en Bloxy-cola. Jeg føler, energien strømmer ud af min krop, mens vi snakker. Nå, okay. Vi må simpelthen skynde os over at hente en Bloxy-cola. Far, han er ved at stille træskoene, fordi han ikke har fået cola. Det er alvorligt, det her. Det er kun Bloxy-cola, de kører med. Ja, de kører kun Bloxy-cola. Hey, hey, hvor er Bloxy-colaen? Hvor er colaen? Ja. Huh? Din far er syg, fordi han mangler Bloxy-cola. Undskyld, mand. Vi har ikke engang noget Bloxy-cola tilbage. Hvis du virkelig har brug for noget, så kan det være, der ligger noget i skraldet bag ved butikken. Normalt så smider vi dem ud ugen før de er for gamle. Man kan trykke på noget gennem væggen her, det prøver. Nå. Ej, hvad trykker du på? Jeg ved ikke, jeg trykker på noget gennem væggen. Nå. Ej, Michelle snød. Jeg snød, vi behøver ikke engang gå ud. Nej, hvis han dukker op, så må du ikke bevæge dig. Nej. Okay. Det lyder slet ikke behageligt. Ej, hvor er vi gået hen? Jeg ved det sørme ikke, men det ser... Ej! Du må ikke bevæge dig. Jeg bevæger mig. Der er Bloxy-cola herovre. Jeg tror bare, jeg følger efter dig. Ej, ikke bevæge dig. Ikke bevæge dig. Du må ikke bevæge dig, Michelle. Nej. Der var han igen. Tror du... Ja, kan vi trykke på automaten herovre, eller hvad? Oh my god. Gå bare rundt her. Sig mig en gang. Du er foran mig nu. Der er en dør herovre. Han kommer ikke frem samtidig. Nej. Tydeligt på, for den kommer... Der er Bloxy-cola herovre. Nej, der var han. Hvordan kommer jeg op til den? Jeg vil ikke. Hvordan kommer vi op til Bloxy-cola? Nej, han er der igen. Nej, hold op. Der er Bloxy-cola herovre. Nej, han tog mig. Nej, Michelle, du må ikke bevæge dig, når han... Er du død nu? Ej, vi mistede Michelle. På dag 3. Du må ikke bevæge dig, hvis han kom. Der var han igen. Nej, Michelle, det var da ærgerligt. Nå, så må vi se, om jeg kan komme igennem. Vi snupper Bloxy-cola. Det var ærgerligt. De er der næsten. Væggen går i stykker. Er på mit værelse nu. Der er noget lyd om bag ved huset. Der er noget larm her om bag huset. Lad os lige se, hvad det er for noget. Nej, mor står og slår hovedet ind i væggen. Mor, hold op. Nej! Oh my god. Måske skulle jeg bare lægge mig til at sove. Ja, det var en god idé. Jeg går tilbage i seng. Det er lidt irriterende, der står det der A, ikke? Hvorfor går den også så langsomt her? Det kan være, den forsvinder, når ja, det kan være. Jeg lægger mig til at sove nu. Så håber vi, den forsvinder, ikke? Vi lægger os til at sove. Bum, der forsvandt det. Det var godt. Dag nummer 4, Michelle. Så er der ikke så langt tilbage. Men jeg kan ikke falde i søvn, sjovt nok. Dag nummer 4. Nå, vi skal snakke med far. Han nåede jo aldrig at få cola, han gjorde det. Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror ikke, vi er noget gennem. Du lader bare på værelsen. Nej. Far, du skal ikke drikke den sådan der. Nå, vi skal snakke med ham med butikken her. Vores far, han er ved at udvikle sig til en Bloxy-cola. Det er ikke så godt. Det er overhovedet ikke godt. Jeg tror hellere, vi skulle snakke med en læge. Nå, okay. Han vil ikke snakke, så vi skal snakke med naboen. Der er ikke nogen af dem, der siger noget. Nej, det gider ikke. De peger bare over på naboen. Gå og snak med ham. Så er det det, vi gør. Hallo? Ej, prøv at se, hvem der er. Prøv at se det op, hvor spooky. Det var ham der, vi mødte, Michelle. Ja. Det var ham, der tog dig. Ej. Nej, nej, nej. Vil jeg snakke med ham? Ej, prøv at se, den kigger på mig. Du skal besøge bedste. Bedste? Nej. Bare bedste ikke er blevet spist af ulven. Ja. Det ved man aldrig. Ej, prøv at se det der. Nej, nej, nej. Skal jeg... Ej. Bedste hænger deroppe. Er hun blevet nederkop? Nej, jeg har virkelig brug for at sove. Ej, prøv at se, hendes hoved drejer hele vejen rundt. Ej, ja, det kan jeg da godt se.
Okay, vi går i seng. Jeg tror også, jeg går i seng. Det bliver mere og mere mærkeligt, det her. Bedste lignede ned og kom, og hendes hoved drejer rundt. Og far sidder med en cola på hovedet. jeg håber ikke, mor ligger op i min seng nu. Nej, det går. Nej, dog ikke. Åh, det var heldigt. Ja, godnat. Så det er jo sidste dag. Ja, må ikke. Men jeg kan sjovt nok ikke falde i søvn. Det er dag nummer 5 nu. Og vi vågner op i sort-hvid. Oh my goodness. Og den er stadig væltet, den der, du fik rykket på. Dag nummer 5. Tror du, mor og far er rejst hjemmefra? Ja. Ja, det er de altså. Du er helt alene nu. Jeg er helt alene. Det er Palle alene i verden. Og der står ikke engang, hvad jeg skal. Vi kan gå og snakke med ham over i butikken. Var det ikke en god idé? Jo. Han må have set noget. Og okay, den evige ikke søvn. Oh my god. Det er snart enden af nær. Hold op, der kommer mange informationer nu. Hold op. Kan du forstå alt det, der står her, Michelle? Nej, jeg er ikke helt med. Hvad du skal? Nej, jeg ved heller ikke, hvad jeg skal. Nu slutter spillet, tror jeg. Var det dag nummer 5? Jeg håber, jeg faldt i søvn nu, fordi det blev da mere og mere mærkeligt. Jeg tror, jeg faldt i søvn. Tror du, du faldt i søvn? Jeg tror, jeg faldt i søvn nu. Horisonten! Hop! Oh. Wow, farverne er kommet tilbage. Det er horisonten. Ja. Er det blomster, eller hvad det er for noget? Det ligner blomster. Det er et hav af blomster. Og det ser ud som, det bare fortsætter i en evighed. Og det gør det måske. Men hvad med mor og far? De er der jo ikke. Der er en slutning på det her. Det er slutningen på verden. Der er også en slutning herover. Ja, det er simpelthen enden på verden der. Hov! Michelle? Ej! Hvad er det? Der er der kommet noget herover? Det var der ikke før. Nej, det var der. Der er groet et træ. Det er en engel, Michelle, og en gravsten. Nej, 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 nej. Der er nogen, der er død. Tror du det? Jeg tror, vi går til englene i stedet for. Jeg tror hellere, vi vil snakke med englene, end vi vil snakke med døds... eller gravstenen derovre. Nå. Det var nok den ene slutning, det her så, Michelle. Ja, det var det nok. Ja, der er åbenbart flere slutninger i det spil her. Det står to. Oh my god. Nej, flere. Der er en dreng herovre. Ham tager vi. Han ser ked ud af det. Han... kender en, der er død her. Hvad står der? Vi snakker med ham. Ånderne, de holder fast i denne verden. Nogle gange må jeg minde mig selv om et eller andet, jeg ikke nåede at læse. Det er kun den tomme skal, der er tilbage. Åh nej. Hjælp mig. Slå det røde og det blå hold. Hvad? Hej. Han er lidt en kanin. Nej. En kat med... Hvad med det herovre? Nå, vi kan grave alle gravene op her, eller hvad? Det er Spider-Man! Denne dragt gør mig til en bedre Spider-Man! Okay, lad os se, hvem der gemmer sig hernede. Nej! Hvad så? Nå, altså der er mange forskellige, der er begravet her. Kan vi blive ved her? Og ham der kan vi slet ikke forstå, hvad jeg siger. Lad os se, hvad der er herovre. Det er en cowboy-pige. Ja. Med skæg. Ej, med skæg, ja. der er en troldmand hernede. Skal vi ikke snakke med ham? Han er da i det mindste levende, tror jeg nok. Er det Harry Potter? Alle ender med at miste sig selv i slutningen. Vi skal rode med den her grav, siger han. Vi skal lave en grav her. Så skal vi skrive en tekst. Hvil i fred. Ej, hvad skal der stå? Der skal stå et eller andet sejt, ikke? Der skal stå... Det ved jeg ikke. Ej, vi skriver bare... Vi skriver rip. Rip? Åh ja. Rip, sådan der. Ja, der kommer til at stå... Ej, helt ærligt. Det kan jeg da ikke tage penge for at skrive på min grav. Nå, der var englen igen her. Hvad så? Kommer vi ud, eller... Eller tilbage igen. Eller tilbage igen. Jeg håber, at det snart bliver normalt igen. Det er et helt andet sted. My god, det ligner Minecraft eller noget. Prøv at se. Hvad sker der deroppe? Det er en bil, der flyver. En flyvende bil. Det har vi set meget Harry Potter, dem der. Ja. Ej, stop. Kan jeg... Nej, kommer jeg hjem nu, eller hvad?
Ej, hvor weird. Huset er solgt, Michelle. Nej, har de solgt huset? De har solgt min forældres hus. Oh my god. Altså, jeg tror, jeg skal hjem og have noget søvn. Ja. Hvad er det? Er det min far og mor? Nej. Åh, oh, de ser ikke så sunde ud. Jeg går op og sover, mor og far. Og så håber jeg, at alting er normalt, når jeg vågner. Nå, der ligger jeg. Ej. Åh, oh, det er en drøm. Jeg vækker mig selv, Michelle. Jeg gør det. Sådan der. Det er en god idé. Ja, det er en god idé. Vågn op. Du gik for vidt. Den evige... Så det var hvileslutningen, vi fandt der. Nå. Okay, så det var altså den ene slutning. Håber I synes, at det var spændende at følge med på den her historie. Det var lidt mærkelig. Lidt mærkelig historie, men også meget spændende, synes jeg. Hvis I kunne lide denne her video, så skulle I til at se den her op. Den minder lidt om det her spil. Tak fordi I så med. Husk at like videoen, husk at abonnere, og så ses vi bare næste gang. Hej! Hej.